on to the ear. Oh, touch gun. Wow. Du filmer den sådan, og den vej, ikke så? Ja. Så er dig her. Og så filmer no. Så kan man se. Også her. Nej. Og når man så lægger det ind i computeren. Ej, det er godt. Så kan du se, jeg har lavet en lille test. Prøv at tage et billede også. Nu filmer den jo hele tiden. No. Så tager man bare et billede ud af filmen. Oscar, må jeg lige spørge om noget? Har du lavet lort? Må jeg lige se, hvem som dumte? Se, hvor tæt på vi er. Tommelfingeren, den er. Hvad så? Nå, det er så det kamera. Ja. Og så... Nå. Så fik vi så bare en rundt til det andet kamera. Se, en lille blive spidt. Ej, okay, det er sygt nok, det der. Ja, vildt. Ej, Oscar. Ja.